Velkommen til Spluxa lektion 5, og vi vil prøve at træne det at lave spørgsmål. Og lad os starte med sådan et simpelt spørgsmål her. Hvor bor du? Det er jo noget af det allermest grundlæggende, noget af det, man som regel lærer i starten, når man skal lære et nyt sprog. Og det hedder på Spluxa Muxu Hax Tulsu. Så vi har Tulsur, betyder at bo. Så når vi har den her form, at bo, altså navneform, der er det på Spluxa R. Det der R svarer til det danske at. Så det er navneform, råbesform. Så Muxu Hax Tulsu, hvor bor du? Muxu betyder så både hvor, men også hvorhen. Så det er nemmere på Spluxa. Spluxa er faktisk et ret simpelt sprog. Hax betyder, som vi ved, du. Muxu Hax Tulsu. Læg lige mærke til, at udsagnsord, det står til sidst. Bor, at bo, det er et udsagnsord. Det står til sidst her på Spluxa, så der står faktisk sådan direkte oversat, hvor du bor. Så det er altså en anden måde at lave sætning på, end det vi er vant til på dansk. Så her kan vi se, at der er blevet byttet rundt på udsagnsord. Hvis vi bare vil have sagt for eksempel, du bor i Vejle. Du bor i Vejle. Så kommer du først. Men her kan vi se, at du og bor har skiftet plads, fordi der er kommet det her spørgende ord, hvor bor du. Men det sker ikke på Spluxa. De bytter altså ikke plads, du og bor. De bliver bare stående, hvor de er. Det skal man vende sig til. Så vi har her en hel masse HV-ord, som er enormt vigtige, fordi når man skal lære et nyt sprog i starten, så er det vigtigt at kunne stille spørgsmål til folk, fordi så får man gang i noget dialog, nogle samtaler, og HV-ord her, de er gode til at sætte gang i en masse samtale. Og der har vi nux, hvad, manux, hvem, klamux, hvordan, kalux, hvorfor, valux, hvilken, eller hvilke, eller hvilket. Det er bare et ord. Igen, det er jo nemmere end dansk. Her på dansk, der har vi jo hvilken, eller hvilket. Og så har vi hvilke i flertal. Det er bare et ord på Spluxa. Muxu, hvor, eller hvorhen. Og namux, hvornår. Så. Det var de vigtige HV-ord her. Og så skal vi prøve at lave et eksempel. Vi kan lige se, at vi har et nyt udsagnsord her. Ralsur. At lave, at gøre. Så vi har det til at slutte på R. Så ved vi, det er navneform, råbogsform. Hvem er du? Manux Hax Dux. Så vi har Manux. Det betyder, hvem? Hax Dux. Hvem er du? Husk, vi har, hvad hedder det, udsagnsord her til sidst. R. Det er et udsagnsord, det står til sidst. Hvor bor du? Muxu Hax Tulsu. Hvad laver du? Og der har vi så Ralsur her, at lave eller at gøre. Nux Hax Ralsu. Så Nux betyder hvad? Hax du Ralsu laver. Så vi husker, at når vi, hvad hedder det, laver sætninger i nutid, så ender de bare på U, udsagnsordene. Det, der svarer til den danske, er. Hvor er han? Muxu Hax Dux. Så Hax betyder han. Igen, udsagnsord til sidst. Så kan man selvfølgelig også komme ud fra situationer, hvor man gerne vil stille spørgsmål, og hvor det er et spørgsmål uden HV-ord. Og der bruger man så på Spluxa et ord, der hedder klarlu. Så hvis vi nu tager et eksempel her. Jeg taler Spluxa. Ux Maxu Spluxa. Det er ikke et spørgsmål. Men vi kan jo lave det til et spørgsmål. Hvis vi nu gerne vil finde ud af, om den vi er sammen med taler Spluxa, så kan vi jo spørge vedkommende på den her måde. Klarlu Hax Maxu Spluxa. Så det vi kan se, det er, at vi har ikke noget HV-ord. På dansk, så bytter vi bare rundt.
Normalt siger man, for eksempel, du taler spøgelse. Det er bare en konstatering. Og spørgsmålet, så bytter vi rundt på taler og du, så det bliver, taler du spøgelse? Og så har vi lavet spørgsmål på dansk, uden HV-ord, uden hvem eller hvordan eller hvorfor. Det er HV-ord, det har vi ikke her. Og på spøgelse, der gør de det på en helt anden måde. Der bytter de ikke rundt, ligesom man gør på dansk. Der tilføjer de i starten sådan et ord her, klarer du, som er et form for spørgende ord, et spørgende partikel. Det betyder ikke noget i sig selv. Det fortæller bare, at det er et spørgsmål uden HV-ord. Så klarer du aks? Aks betyder du. Maxu taler spluxa. Taler du spluxa? Som gør man på spluxa. Så bonusviden. Hvis vi tager sådan en sætning her. Hvem er du? Manus aks du. Som vi allerede har været inde på, så sætter spluxa udsagnsord til sidst her. Så vi kan se du. Det kommer her i midten, hvor det kommer til sidst på dansk, og hvis vi kigger på engelsk og tysk, så har vi ordet for du, det kommer også til sidst på de her sprog, ligesom dansk. Og igen, det fortæller os, at de her er i samme familie, de ligner hinanden, hvor spøgelser er fuldstændig forskelligt. Det ved vi jo også, at det er i og med, at det kommer fra en anden planet, så det kan ikke være familie med dansk, engelsk og tysk. Det vil være helt fuldstændig umuligt. Så det er en måde at se på, hvad hedder det, altså når man kigger på strukturen i sprog, så kan man se, hvor, om de er familie med hinanden, om der er nogle ligheder. Og selvfølgelig også i forhold til ordforrådet. Vi kan se du på tysk, det er det samme som på dansk. Og på spluxa hedder det aks. Igen, det fortæller os, at de to sprog er meget forskellige fra hinanden. Godt, så her til sidst en oversættelse. De her kasser her, det er altså nogle, der hjælper i forhold til at oversætte de her 8 sætninger. Så prøv at oversætte dem til dansk, og så retter vi dem sammen bagefter. Så bare sæt videoen på pause. Jeps, vi prøver at rette. Manux plix stux, hvem er hun? Klarlu plax maxus plux. Taler han spluxa? Så der har vi den der klarlu. Et spørgsmål uden HV-ord. Nux vix ralsu. Hvad laver I? Klarlu hax maxus spluxa. Taler de spluxa? Manux ax dux. Hvem er du? Valux classi. Hvilket rumskib? Carlux. Hvorfor? Ax maxus spluxa. Så vi har det der LU herinde i midten af udsagnsordet. Og det betyder på dansk ikke. Så altså taler ikke. Det hedder på spluxa maglusso, det skal vi huske. Så hvorfor taler du ikke spluxa? Ja, hvorfor gør du ikke det? Det er fordi, vi er ved at lære det. Det tager noget tid at lære sprog. Man skal have tålmodighed. Selvfølgelig forskelligt og svært i forhold til, hvor svært sprog det er. Spluxa er heldigvis ikke så svært, så det tager ikke så lang tid at lære. Muxu ax tulsu, hvor bor du? Okay, tak fordi I kiggede med os, og så ses vi igen i næste video, som så vil hedde lektion 6.